Kom nu, mand! Du er så langsom. Jeg kan mindst 3 måneder. Hvad er der godt? Det er jo 5 måneder. Vi bliver millionærer. Jeg ved, du har mindre, så vi har det godt. Fedt godt. Åbn super, han fik det. Og så er der gået 30 sekunder. Du vil vi træne dig. Ja, 30 sekunder. Du kan godt gøre det der på 1 minut i hvert fald. Kom nu. Der er 3 blødboller tilbage. Kom nu. Kom nu, så 10 sekunder. Kom nu. Nej, det når han ikke. 66,666% af vejen. Du er snart nemlig op. Kom nu, mand. Jeg får kvalme med at se på det. Det er kun 9 flødeboller, jo. Kom nu. 2 tilbage. Og 1 tilbage. 1 i munden med det samme. Bare nedvendt. Ulækkert. Ulækkert ind i munden. 1 minut. Er der gået? Ja. Fyt. Fedt godt. Ja, det er 9 flødeboller, det der. Så er det bare at dreje rundt 3 gange, og så bare drikke. Og så er det citron, mand. Du er meget stille i dag. Der går ikke endnu. 20 sekunder. 20 sekunder. Og du kalder dig verdensmester. Så, ned med den citron, mand. Bund eller bøsse, mand? Ja, kom nu, mand. Ja, kom nu. Det smager bare godt, altså. Hvad så, Erik? Gør det sgu. Ned med den. Ja, det er genialt, Erik. Du skal 4 eller give 3, mand. Kom nu. Ja, du skal 4 eller give 3. Ja, Erik. Jeg vil ikke gøre med noget som helst nu. Shit. Så, giv ham en hånd. Du har også de 3 mester i sødboldspilning, og på mandag har vi en konkurrence.